folkens, hvis det her, det var mit fans hus, så havde jeg gjort det her mod det. Okay, jeg skal væk. What? Okay. Det sprang mega, mega meget i luften. Men ved I, hvor der også er noget, der springer i luften? Det er der på mit merchandise. Hvis I ikke har tjekket mit merchandise uden på geek.dk/shettysmc, kan jeg altså tjekke det ud lige nu på linket i beskrivelsen. Men i den her video skal vi altså bygge en hemmelig base under min fans hus i Minecraft. Det bliver sindssygt spændende, og jeg vil virkelig håbe, at I gider se videoen til enden, fordi der kommer Danish Jokers også på skærmen. Og lad os så gå i gang. Okay, folkens, jeg er altså inde i en af mine følgeres verden, og prøv lige at se. Altså, Annette TV har altså en base herovre bagved. Det er noget sjovt herinde. Noget sjovt herinde. Prøv lige at se den her base. Det er helt vildt. Altså, der ligger lava rundt om den. Der er alt muligt. Jeg laver mig en ny mine. Okay. Hun er allerede i gang. Hun er allerede rigtig godt i gang. Det er fint. Jeg prøver at snige mig derover. Men der er altså fyldt med lava rundt om. Og der er edderkoppespil. Der er alt muligt forskelligt. Det er sindssygt svært at komme ind i, tror jeg faktisk. Jeg tror, det vi skal parkour eller et eller andet. Kan I se den dernede? Hover. Det var hurtigt. Hun har allerede fået kover. Okay, jeg tror, jeg skal finde et eller andet materiale til at komme ind i basen på. Fordi det her klarer simpelthen ikke. Nej, vi skal selvfølgelig... Skal vi prøve at lave en hemmelig indgang til en hemmelig base, vi kan lave? Jeg tror... Hvad hvis vi går ind hernede? Ja, det er en god idé. Det er en rigtig god idé. Vi skal nok bare lige have noget dirt til at blokke af, ikke? Så vi gør sådan her måske. Kan man gøre noget smart? Ja, prøv at se. Og så kan man måske gå derop. Mere kover. Hvorfor finder jeg aldrig noget? Vi graver bare ind her, tror jeg. Jeg tror bare, det her bliver min indgang. Og så skal vi lige skjule den rigtig godt og grundigt. Fordi den skal godt nok ikke opdages. Nej. Hvad sker der? Det er så lidt et problem, der er silverfish. Hun får bare silverfish derovre. Jeg tror bare, jeg løber op nu. Hun løber allerede op. Hjælp. Det er ikke godt. Okay. Jeg skal bare grave en lille smule dirt til at komme derind med. Altså, det er lidt uheldigt biome, vi er i. Nej, hun hører ikke noget. Hun hører ingenting. Ja, her er der bare sten. Sådan. Det er perfekt. Det er ligesom det skal være. Okay, så vi har sådan en helt gang ind i basen nu. Det er rigtig, rigtig godt. Ej, jeg har ikke noget kul. Vent, hun har noget kul. Skal hun have noget mine? Jeg tror, vi har fundet en vej. Er det ikke hendes mine, det her? Det er så meget hendes mine. Nej. Det er her meget hendes mine. Det skal vi lige passe på med det der. Det tror jeg godt nok lige, vi skal. Kan vi ikke mine ud af huset? På en eller anden mærkelig måde. Hvis vi nu bare miner ud her, skal vi bruge det her som opgang? Måske. Ja. Jeg tror bare, vi blokker til her, og det vil så gøre. Nu det er altså, at vi sætter os. Det går galt. Der er lave her. Der er lave. Okay. Så hun er altså derude. Det er fint. Fordi så kan jeg altså løbe ind i basen nu, og vi kan nu lige prøve at se, om der er et eller andet, vi kan stjæle. Det her. Okay, jeg håber virkelig, at jeg bliver opdaget. Lad os se. Hvad? Hun har tændt te og lave alt muligt. Okay, det skal vi have. Det skal vi have masser af. Det skal vi virkelig have meget af. Og inden vi lige tjekker de andre kister, så tror jeg lige, vi skal sørge for at have en god flugtvej. Hvor kan vi flygte hen? Er det hendes værelse? Det ved jeg ikke. Der er i hvert fald et fjernsyn af en art. Der er en stor sofa. Der er en jukebox og nogle senge. Okay. Og hvad er det andet? Det er din her badeværelse. Det er sådan et blomsterbad. What? Hvordan skal vi komme ud? Skal vi smadre et okay, vi smadrer altså et vindue. Vi smadrer et vindue. Det er vejen ud, det her. Det er den måde, vi kan komme ud på, hvis det er, at det helt går galt. Jeg skal nu kigge i de andre kister. Der er bare nogle. Der er nogle forskellige planter. Jeg tror, jeg tager hjem. Hun kommer hjem! Nej! Hun kommer hjem. Jeg skal ovenpå. Vi gemmer os bare heroppe. Jeg håber ikke, hun kommer herop. Det håber jeg godt nok ikke. Hvor er hun henne? Jeg kan ikke se det navn. Der! Okay, hun kommer nu. Hun kommer allerede nu. Vent. Jeg har både flint. Jeg har en iron. Sådan der. Jeg har en flint i siden nu. Skal vi prøve noget sjovt? Prøv at se her. Folkens, vi gør det. Ja. Hvad i alverden sker der? Nej. Goodness, jeg fik et chok. Ej, får du se den her eksplosion? Hvor kom den fra? Jeg kunne ikke se noget. Hun kiggede lige sådan her op mod, men hun så mig ikke. Okay, det er ret godt. Kan der ikke bare komme noget op på loftet, hvis der ikke var noget der? Det kan du lige tro, der kan. Der kan komme masser af ting op på loftet af. Det er mærkeligt. What? Okay, jeg tænker altså, at vi skal springe de tre andre scener i videoen. Så sende videoen til enden. Jeg håber ikke, hun kommer ovenpå. Jeg stikker af. Det hørte hun ikke, vel? Hvorfor hører jeg lava? Hvor er der lava? Nej. Rigtig skidt. Rigtig, rigtig skidt. Hallo, lava. Kan jeg mine mig ind her, måske? Er det noget af min? Nej. Det var faktisk ikke en dum idé. Hvad kan jeg gøre her? Smadre plante? Er det mig, hun hører? Jeg ved det ikke. Jeg er virkelig forvirret lige nu. Det er godt nok. Kan jeg ikke bare... Jeg kan ikke huske, hvad der ved. Jeg kan gemme mig heroppe, måske. Hvor er det, jeg tror, jeg skal finde en anden vej. Jeg skal virkelig finde en anden vej.
Nej, jeg har ikke nok jord. Oh god. Så må jeg ud og finde noget jord. Ja, god idé. Rigtig god idé. Ud og finde noget jord. Så kan jeg nemlig komme ind og så prøve at stjæle noget mere i mellemtiden. Vi skal altså se, om vi kan stjæle det hele og lave en hemmelig base wow. selv. Wow, det lava jeg hørte, det var nok bare det der uden for. Jo. Ja. Hvad er der her? Og buer og minecart og alt muligt. Hun går lige derude, seriøst. Det er lidt uhyggeligt. Vi har lidt ting nu. Men er det noget, vi kan bygge med? Det er det ikke. Sådan der. Nej. Det sker ikke det her. Det sker bare ikke. Det sker nej. Ikke. Okay. Jeg er ude. Jeg er væk herfra. Jeg skal ud til min base igen. Og så skal vi så begynde at bygge. Vi skal begynde at bygge på basen. Ellers så kommer vi ikke videre. Kan jeg bygge for på en eller anden måde her? Det ved jeg ikke. Måske sådan her. Yes. Jeg løber. Og det skal altså lige sidst. Hun kan altså ikke høre mig i den her video. Det kan hun virkelig ikke. Og det er altså også sådan, at nametags, de er slået lidt fra. I hvert fald for hende. Hun kan ikke se mit nametag på nogen som helst måder. For jeg er nemlig joinet på sådan en konto. Eller med sådan en speciel mod, som gør, at andre ikke kan se mit navn. Men jeg kan godt se hendes navn. Og det gør det virkelig, virkelig godt for mig. Fordi så kan jeg virkelig gemme mig. Har hun opdaget, hendes ting er væk? Det håber jeg ikke, hun har. Men jeg tænker, vi begynder at udvide lidt. Fordi vi skal lave en hel base hernede jo. Så jeg ved ikke, hvor stor skal den være? Mine vinduer. Men hun har opdaget, hendes vinduer er blevet smadret. Ej, nej. Åh, oh, nej. Det skulle hun ikke have opdaget. Jeg må hellere tage noget i kæben. Nu når hun går ned i kæben, ikke? Så kan jeg gå op her. Og så kan jeg måske stjæle en spade eller et eller andet. Havneskål. Please. Ha' en skål. Har du intet hjernet noget? Hvorfor er der en kiste der? Vent, okay. Hvorfor er det diamanter og sådan noget? Okay, det tager vi. Vi tager det hele. Netherite. Okay. Og guardables. Hvorfor? Skal vi lige? Vi tager alle hendes materialer. Der. Vi løber. Løb. Vi skal bare ned nu. Vi skal ned i vores base igen. Den er her. Så der. Og så kan vi begynde at indrette det her nede nemlig. Og hvordan skal det se ud? Se, det ved jeg virkelig ikke. Vi mangler faktisk også en crafting table. Men vi har en skov nu. Det er ret godt. Så kan vi begynde at mine ud hernede. Ja, det gør vi. Okay, jeg har altså gravet en del ud nu, og jeg ved ikke, om det er nok. Jeg ved virkelig ikke, om det er nok. Men jeg tænker i hvert fald, at vi har fået gravet ret meget ud efterhånden. Er der noget der, vi ikke skal bruge? Vi skal nok ikke bruge en minecart. Åh, god. Yes. Okay, hun er en god cave. Vent, er hun stadig væk? Ej, jeg skal skynde mig op igen, så. Jeg kan lige nå. Der er virkelig noget. Åh, nej. Hun kommer ikke tilbage op, vel? Det håber jeg ikke. Kan vi nå at stjæle en crafting table? Måske. Vi dropper... Vi skal jo selvfølgelig ikke lade noget ligge her. Vi gør sådan her. Brænder hendes guldsvær. Men hvad hvis vi sætter ild? Vi kan sætte ild til det her hus. Vi kan sætte ild herude. Prøv at se her. Der er en masse træ på huset. Vi kan bare sætte ild til det. Okay, nu skal jeg passe på, at jeg ikke selv brænder, ikke? Vi kan sætte her. Der er lidt ild der. Lidt ild her. Det hele er ild. Det hele er søst ild. Det kommer til at være noget af en overraskelse. Hun får, når hun kommer tilbage. Oh my god. Jeg ved ikke. Brænder det virkelig godt, det her? Det gør det. Okay. Jeg tror bare, at vi skal se. Er der andet, vi skal bruge? Vi kunne bruge en kiste, måske, faktisk. Skal vi tage sådan en kiste? Ja, jeg tror, jeg skal tilbage. Hun skal tilbage! Nej, jeg skal ned. Det kan ikke gå hurtigt nok. Der, bum. Jeg er allerede nede. Okay. Så, og nu har vi altså en kiste, og vi har alt muligt. Så nu kan vi rigtig begynde på vores hemmelige base. Den sidder rigtig meget forkert. Så der. Og så er der bare ikke nogen ting ind. Okay, så vi starter lige med at lægge alle vores ting ind her, som vi har skaffet. Eller som vi har stjålet. Vi har ikke rigtig skaffet noget som helst. Og vi skal selvfølgelig bare lige passe på, at vi ikke springer det her sted i luften. Fordi det vil ikke være særlig godt, hvis det bliver sprunget i luften. Det er nemlig vores område. Så det skal ikke ske. Vi mangler også lidt en sofa. Skal vi prøve at stjæle hendes sofa? Og det kunne vi faktisk godt. Altså, vi har jo ikke særlig meget træ, skal man tænke på. Så måske, ved I hvad, vi kan skifte jorden ud herinde. Det kan vi gøre. Jeg tror, alt det her træ, det kommer jeg til at bruge på pinden, fordi så kan vi lave bedre tools. Og det tror jeg er ret smart at gøre. Men hun har faktisk noget jern. Skal vi lige crafte en ovn? Men hun har set, det brænder, tror jeg. Har hun ikke det? Ej. Alting er i stykker. Men brænder det ikke stadig? Ja, det er jo kæmpe skade. Det kan jo ikke fixes. Ej, hun er blevet mega trist. Nej. Ej, nu har jeg det helt dårligt med at have gjort det. Så må jeg altså ringe efter nogen, der kan fikse det. Ja, god idé.
Det synes jeg var en god idé der. Lige nu, der skal jeg lige have noget mad først. Så er mit kover væk, selvfølgelig er det det. Mit mad er væk, jeg vil dø, det går super. Åh oh, nej. Jeg kan godt mærke, jeg har det lidt skidt med at have gjort det der måske. Fordi det er lidt meget min skyld, at hendes kover er væk og alt det der. Åh oh, nej. Nå, i min ting. Åh oh, nej, jeg er virkelig gjort det trist. Ej, det er godt. Det er godt. Vi skynder os. Vi bliver nødt til at lave vores base færdig. Og så kan vi afslutte, at det var en kæmpe prank. Jeg kan lige smelte den under. Åh nej. Altså, og det skal lige siges, Annette har altså bare skrevet til mig, om jeg egentlig ikke kunne være med på hendes Minecraft-verden. Og jeg har bare sagt ja, men jeg har ikke sagt hvornår, så hun aner ikke, jeg er henne. Hun aner det virkelig ikke. Ja, jeg kunne lige op på mit værelse. Jeg bliver nødt til at ringe efter nogen, der kan fikse det her. Åh, men er der kommet et kæmpe hul? Nå, mener hun stadig eksplosionen, eller hvad? Altså, der kommer flere eksplosioner. Det behøver hun ikke bekymre sig om. Åh, det er da en fin base, det her. Nå, vi mangler bare lidt en sofa, synes jeg. En eller anden form for sofa. Og det herovre, det skal så bare være min hemmelige vej ud. Så der tænker jeg, det gør vi bare til dødt. Så skal vi lave et eller andet hemmeligt her. Vi kan måske skaffe et painting, så man kan gå igennem. Okay, det gør vi. Det skal vi skaffe. Så er vi nødt til at komme op på en eller anden måde. Ej, nu er det også blot i. Ej, det ser faktisk sjovt. Det var sejt ude på det. Åh, okay, det er så godt. Ej, min have. Du synes, det er ret sejt med blot i. Nej, det er to motorer for at blive så pænt. Åh, nej. Det er ikke godt. Nu skal jeg så fat i en gardener. Det er godt. Det er godt. Hvad hørte jeg? Det sker ikke. Hvad hører jeg? Hvorfor hører jeg vand? Der er ikke noget vand. Annette, du skal ikke gå om bagved. Du skal gå... Nej. Hun ser mit base, hvis det er, hun kommer om. Det skal hun ikke. Hun skal bare holde sig væk. Ved du hvad, vi springer til en modsatte retning, fordi så får hun et chok, og så bliver hun væk. Åh, nej! Der er TNT, der! Bum! Spring! Hvad er den kommet derfra? Ja, vent. Hørte hun ikke det? Det gjorde... Nej! Hun hørte det! Der sker et eller andet, det kan jeg høre. Hvad sker der? Okay, bare koncentrere dig om eksplosionen. Rigtig nej, min ja. Ting. Ja. Og jeg ved... Nej, min kusines popcornmaskine. Åh, nej. Nej. Nu bliver hun okay. Sur. Vi ser hendes fjernsyn, og vi ser der hele hendes sofa. Vi skal bruge det. Vi skal virkelig bruge hendes ting. Skal vi også tage hendes gulvtæppe? Det tror jeg, vi gør. Vi tager simpelthen gulvtæppet også. Fordi så har vi masser af ting til at designe vores eget rum. Skal vi bare stjæle det hele, egentlig? Vi kan jo bare tage hendes tv og det hele. Jeg håber ikke, hun kommer her. Åh, nej. Hvad gør vi lige her? Hvad gør vi lige? Måske vi burde have nogle lanterner. Det kunne godt være. Det er også lidt et problem. Så sådan der. Nu spawner der jo nok mobs heroppe. Det er jo ikke helt heldigt, er det det? Nu har vi i hvert fald nogle lanterner. Og vi kan også lige hugge en senge. Der. Så har vi i hvert fald masser af ting til at indrette med. Og jeg tænker bare, at vi smadrer et hul i muren her. Fordi det vil hun jo aldrig tænke over. Hvad hvis vi springer hul lige herude? Bare for sjov. Kan jeg ikke lave nogle diamonds tools? 3, 2, 1. Nej, min ting. Løb. Kanonnedslag. Ser hun lige det? Jeg tænker, at vi lægger gulvtæp på hernede. Det er selvfølgelig ikke lige mine farver, vel? Men altså, er det ikke også lige meget? Det tror jeg, hvis nok lige det er. Fordi vi kan have et gulvtæp i det mindste. Det har hun ikke mere. Hun har endnu gulvtæp op i hendes rum. Men forresten, folkens. Hvis I godt kunne tænke jer at se mig prank flere personer. Det kunne både være fans, og det kunne være alle mulige andre. Så kunne noget smide et kæmpe like på den her video. Det vil i hvert fald gøre mig mega, mega glad. Og så ved jeg, at jeg gerne vil have med det her i fremtiden. Men jeg tror lige hurtigt, vi skal gøre en ting. Det vi gør, ikke? Det er, at vi gør noget lignende det her. Vi sætter et stort maleri op. Åh, det skal vi lige gøre nu. Vi skal lige først min ind her. Og så sætter vi to skilte op. Der og der. Og så sætter vi altså bare et painting for. Åh, ikke så endnu større. Ja tak. Sådan der. Kan jeg gå ind på et eller andet, en eller anden app og se, om der er nogle nye hus eller et eller andet? Ja, det er jo fuldstændig udlagt. Sælger det til en dollar. Nej, det er der ikke. Du skal hvorfor ikke er der nu også et hul heroppe? Alle mine ting er væk. Men der er tre i gulvet. Jeg mangler faktisk tre. Det er ikke dumt, det her. Og så er det fredag den 13. eller hvad sker der? Jeg tror, det er fredag den 13. Det tror jeg, det er. Åh, oh, helt større blev smadret. Ikke god ting. Ikke en god ting. Åh, oh, nej. Vi skal nu også blokke. Blok. Ah! Okay. Det håber jeg kunne opdage det der. Okay. Hvad gør vi? Nej, nu har jeg slukket mig selv. Sådan der. Hvad gør vi? Skal vi... Okay, vi kan godt gøre det en tand højere til loftet. Det kan vi godt gøre. Sådan der. På det overvejende fed base, jeg allerede har fået mig. På at bare stjæle ting fra mit følger.
Det er så godt. Der må så ske et eller andet siden mit hus er så udlagt der, og mine ting ikke er der. Ej, jeg tror virkelig ikke, der skete noget som helst. Det skal lige sige, folkens. Oh. Altså, jeg giver selvfølgelig en masse ting tilbage til hende efter det her. Det gør jeg. Jeg kommer 100% til at gå ned og mine en masse diamanter til hende. Men altså, lige nu, der tænker jeg bare, at vi skal hygge os med virkelig og bare tyvstjæle. Det tænker jeg, vi skal. Og hvad kunne man gøre her? Man kunne sætte en... Lave en lille base. Sådan en op. Bare sådan en lille stolpe, bare fordi det ser cool ud. Vi mangler faktisk også senge. Skal vi have tre senge herovre? Det tænker jeg godt, vi kan. Åh nej, jeg håber virkelig, hun minder ned hos mig lige pludselig. Det ville være lidt skidt, hvis hun gjorde det. Jeg må bare sige det sådan. Kan vi... Okay, så vi har mere carpet nu. Det er ret godt. Det er noget skært at tænke her. Vi vil lige ved at blive bustet der. Det er nok det tætteste, vi har været på at blive bustet. Hvor er min kiste? Hvad sker ting? Oh my god! Det var så tæt på! Hvorfor er det her så tæt på hele tiden? Jeg skal ikke blive bustet. Sådan. Jeg lægger gulvet til igen. Det er perfekt der. Så nu har jeg fået mere træ. Jeg har lige fået 13 stykker træ. Okay, vi kan sætte stolper op i de forskellige hjørner. Okay, det kommer til at se mega godt ud. Hvad kan vi gøre? Vi kunne sætte det op måske... Skal vi dække den her dør til? Eller måske lave den heroppe? Det tror jeg, vi gør. Sådan der. Og så sætter vi en stolpe her. Se, det ser godt ud. Se, det her det er ikke engang dumt. Det er faktisk en virkelig hyggelig base, jeg har bygget. Du burde takke mig for det her. Skal jeg lige have noget diamond gear? Det tænker jeg skal. Fordi det her, det kommer til at se mega godt ud. Okay, jeg bygger en base hele vejen under min base. Under hendes base? Eller sådan noget af det. Jeg kan have en pool hernede og sådan noget. Hun skal da ikke have en base under... Eller hun skal ikke have en pool under hendes base. Det ville være en rigtig dum idé, fordi så bliver jeg lidt opdaget. Det ville være meget brugt. Så kan det være, jeg kan sælge huset for en lille ekstra million. Åh nej. Jeg tror faktisk ikke, hun kan sælge det for en ekstra million. Det tror jeg... Nej. Vi kan faktisk nå ind i hendes base og stjæle noget, mens hun er ved at mine. Det gør vi. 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 Op her. Og hvad skal vi have? Hvad skal vi have? Vi skal have et banner. Du kan ikke komme op igen. Oj, det ser godt ud. Det mangler byggeblocks. Det ser rigtig godt ud. Er der flere banner? Op i basen efter byggeblocks. Oh. Ja, god idé. Gå op i basen efter byggeblocks. Så bliver jeg bare lige herude på de her toiletter. Og stjæler. Vi kan stjæle selve toilettet. Det er selvfølgelig lidt mærkeligt at gøre, men det gør vi altså. Vi stjæler også bare murene. Ja, vi skal altså bare ind i hendes base og stjæle igen, tror jeg. Hvis vi ikke har nok ting til basen, så har vi ikke rigtig fuld en opgave. Jeg tænker, vi springer en TNT lige her lige lidt. Har vi noget i kisten? Noget vi kan bruge? Noget vi kan bruge? Noget vi kan bruge? Der er en dør. Hvad kan vi mere bruge? Alt det her. Jeg skal også huske min ting. Nej. Nej. Ja. Løb, løb, Jadis! Ikke en TNT mere. Løb, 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 løb. Hvor var det henne? Det var her, det var her, det var her. Den her gang, der så jeg altså, det var TNT. Ja, nej, det var ikke TNT. Det var ikke TNT. Vi er nede i basen igen. Vi er nede i basen igen. Det var så på, at jeg blev opdaget, det her. Det var mega tæt på. Det var TNT de andre gange, eller om det kunne have været et eller andet rumvæsen. Ja, jeg tror, det har været rumvæsen. Det er helt sikkert. Det har så meget været rumvæsen. Det ved jeg ikke, det er lige meget. Skal vi lave et eller andet om herinde? Ved du hvad, vi kunne tage det her. Vi tager det her spruce træ, og det gør vi rundt på alle væggene. Så ser det rigtig godt ud, tror jeg. Prøv at se her. Vi laver det der om, ikke? Ja, ja, se, det giver meget mere til værelset. Og så ligger vi noget træ her. Og lidt herover ved dødet. Det skal kun være det, man kan se, vi gør det ved. Fordi ellers så bruger vi simpelthen for meget træ. Vi har altså ikke særlig meget træ i den her verden. Jeg ved slet ikke, hvad det er, hun... Hvilken biome det er, hun har valgt at flytte over i. Jeg ved ikke, om hun bor med sin kusine eller sådan noget. Det tror jeg, det hun gør. Men det er et virkelig mærkeligt biome at bo i, fordi det er nemlig lavet kun af gravel. Og hvem vil bo med gravel? Jeg tror seriøst snart, den her base, den må være færdig. Der er ikke særlig meget mere, jeg kan lave herinde. Det er der virkelig ikke. Skal vi lige... Okay, vi kan gøre sådan her. Lige lave sådan nogle smooth stairs her. Okay, jeg kan love jer for, at jeg løber op nu, og så brænder jeg bare huset ned. Jeg er nødt til bare at brænde alt. Hvis vi er ved at blive opdaget nu, så er det ikke godt. Vi er nødt til bare at brænde resten. Utrolig meget ild. Du så ingenting. Jeg hører ild. Nej, jeg løber. Men inden I finder ud af, om jeg faktisk bliver opdaget i det her, så skal vi selvfølgelig have dagens joker på skærmen her. Og i dag, der er det Marsmageren, der kommer op på skærmen, som har skrevet: hvorfor står oceanerne altid op og sover? Svaret er selvfølgelig: det er for, at de kan falde i søvn. Og tusind tak for de kommentarer. Hvis du også kunne se, der kommer op på skærmen i min næste video, skal du også bare skrive joke ned i kommentarfeltet. Det må gerne være fornettet. Det må også gerne være noget, du selv finder på. Og ellers, så lyder resten af videoen. Det her bliver mega fedt. Nej, hallo. Okay, jeg er væk. Jeg er væk. Jeg er langt væk. Der er ild i min base. Hvad hvis vi sætter ild til hendes hæk? Vi sætter ild til hækken. Hvis min base, den brænder ned igen, ikke? Vi løber. Løb, løb, løb. Så der. Jeg har altså skrevet skilt, hvor der står velkommen til Shady's hemmelige base. Og den peger lige herhen. Og jeg tænker, at vi skal afsløre os selv nu. Vi skal altså op og afsløre os selv på en eller anden måde. Og jeg tænker bare, at vi lægger alt det her i kisten. Fordi så kan vi altid vise hende det lige om lidt. Når der hun får basen at se. Oh my god. Skal vi give hende basen? Bare som et
jeg ved ikke, et eller andet undskyld. Fordi vi har pranket for sindssygt. Det tror jeg, vi burde. Jeg tror, vi giver hende basen. Okay, klar. Folkens. Har vi ikke mere lava? Jeg mener faktisk, vi havde en lavaspand mere. Kan vi ikke lige have lava noget i basen? Inden der vi slutter. Jeg har ikke mere lava. Jo, jeg har en lavaspand der. Der var et hul her før. Min base bliver spundet luften af et eller andet. Og der kommer vand i min base. Prøv at se her, folkens. Vi gør det nu. Ja, tydeligvis et eller andet. Ja. Kom nu. Let's go. Ja. Nej, ikke lava. Nej, jeg kan ikke komme op. Nej, yes. Nej, nej, nej. Yes, yes, og yes. Og jeg har træk guld. Nej. Ja. Det er så godt. Nej. Nej. Vi bliver hammerbustet nu. Dum idé. Lava forsvind. Mega dum idé. Tak, Mikkes ting. Brænder det ikke? Ved hvad vi gør? Jeg har en mega god idé, faktisk. Jeg stiller mig ud og lader, som om jeg banker på døren. Er I klar? 3, 2, 1. Hallo? Hej. Banke, banke på. Hallo. Jeg står herude foran hoveddøren. Hvem der er? Jeg kommer og kigger. Ja, du bare kom og kig. Jeg kan ikke komme op. Hvad laver du dernede? Hej. Hej, Sjælis. Hvad så? Hej med dig. Hvor kommer du fra? Kan du ikke huske, du inviterede mig til din server? Nå, i alverden har jeg gjort det. Nå, lige meget. Hej. Fedt at se, du er herinde. Hvor har du fået diamanter fra? Ja, jamen, jeg har jo faktisk bygget en base inde på serveren her. Det har jeg. Vil du se den? Ja, tak. Okay, det er fordi, jeg vi skal... Jeg vil se, om du er bedre end mig til at bygge. Det er jeg. Det er helt sikkert. Hvordan kan vi lige komme ud herfra? Kan man ikke fjerne alt dit cobweb på en eller anden måde? Så. Ja. Du kan også bare bruge dit svær, hvis du har sådan noget. Og sådan lidt har jeg altså ikke. Nå. Ja, okay. Og så langt er slet ikke lige. Ja, jeg har jo ikke fuldt diamant. Ej, sig nu min lavasø, Chadis. Det må du undskylde. Og så, hvis du bare fortsætter lige... ja. ja. Så jeg bor altså lige herinde. Det ved jeg ikke, om du vidste. Hemmelig base, Chadis. Hvorfor står der hemmelig base? Det er fordi, det er min hemmelige base, det her. Hvad synes du? Er den ikke flot? Hvorfor er min seng her? Det her, det er min seng. Nej, det er min... Kan du se, den her, den er lidt med turkis? Ja. Det er fordi, jeg engang kom til at pisse i min seng. Det er ikke min skyld. Det er ikke min skyld. Men det er min seng. Og derfor kan jeg genkende den. Nej. Nej, det er min seng. Min seng. Prøv at se, hvor mange ting, jeg også har skaffet. Oh. Jeg har sindssygt mange ting. Jeg har 4 guardables og alt muligt. Ja, det er. Ja. Hvad har du lavet? Jeg har været ude af mine og skaffe ting og alt sådan noget. Jeg har været noget i Mineshaft, faktisk. Ja, det er. Ja. Jeg har en øks. Det er jeg også. Ja, lige meget. Det er meget. Kan vi stjæle hans ting, mands? Nej, du skal ikke stjæle mine ting. Jeg kan godt høre dig. Nej, du kunne ej. Men skal jeg fortælle dig en hemmelighed? Hvad? Det er faktisk bare mig, der har pranket dig for sindssygt. Jeg har sprunget dit hus i luften, og jeg har gjort alt muligt mod dig i dag. Jeg troede, du var aliens. Lad lige være. Tror du, det var aliens? Du er en alien. Du er en alien. Måske. Jeg er da her med at svare. Du kan ikke komme op. Nej. nej, nu brænder din hæk også. Det er altså ikke godt. Ved du hvad? Du må faktisk godt få min hemmelige base. Okay, tak. Det var da så lidt. Men hvis I derude godt kunne tænke jer at se flere pranks på nogle af mine følgere, så gå ned og smid et kæmpe like og subscribe til min kanal. Det vil jeg blive mega, mega glad for. Og så kan jeg så jamme min Discord server ned i beskrivelsen. Og I kan altså tjekke min merchandise ud på linket dernede også. Og ellers er der ikke så meget andet at sige end, vi ses på næste video sammen. Hej!